Der var de. Så er vi jeres. Indtil vores fremtid. Hvor er det godt? Hvad skal vi lave interview? Ja, for sure. Her. Hvad jeg glæder mig til? Ja, det. Det er altså lidt... Nej, I skal bare læse. Det er lidt svært at filme, når vi ikke sælger ved siden af hinanden. Okay. Har I øvet jer? Ja, det er første gang, vi læser. Okay. Vi vil gerne have flere. Okay. Okay. Kom bare. Bare klar der. Vil I også være med på? Ja. Okay. Nu skal jeg optage det ordentligt, så det kan høre. Ja, så fint. Jeg er lige her. Det kan ikke blive lavet om, jo. En gang interviewede en Apple DJ Noise. Så kom han hjem, så kunne han ikke høre, hvad DJ Noise sagde. Så fik han nogle ud på skolen igen, så lavede det fuldstændig samme interview. Og så kom han hjem, så kunne han ikke høre det. Så måtte han, da han skulle have et foredrag, så var han sådan, ja, det DJ Noise siger her, det er et eller andet. Jeg kan ikke se jer alle. Har vi billeder, du vil Så det handler om, det er, at jeg skal bare vælge et af hiphoppens fire elementer. Hende her, hun har været graffiti. Jeg har været break. Hun har valgt at være DJ. Og Jay. Han er bonusstjerne. Du er lidt dum, mand. Nej. Det er lige være seriøst. Kom så, nu er det blogtid. Hvad hedder jeres blog? Forvent. Er det begyndt? Gode ting i jeres blog. Ja, det gør jeg. Jeg har godt lide. Ja, Så, kom så. hvordan er det forkert? Danmark? Ja. Shooter. Næste spørgsmål. Okay. Vil det nogensinde synes, I er forkert? Ja. Du ved godt. Kan I uddybe det? Jeg kan uddybe det. Så kunne vi bare sådan noget chill rundt, ligesom jeg er herude foran, og bare... Og møde alle de kendte. Nej, Kendte andre med. det er fint at være kendt. Det er bare, hvis man kunne slå det fra, ville det være meget rart en gang imellem. Hvis man sikkert bestemmer, hvornår så sådan bare... Det var rigtig godt slået fra lige nu. Det er rigtig fedt. Nej, nu er det meget kendt. Eller når man møder jer... Nu er vi ikke kendt, så nu laver det interview. Ja. Okay, seriøst. Det er rigtigt. Jeg kan godt se det på dig. Du kan flexe en træsko hele tiden, mand. Kom så. Har I nogle kærester? Nej. Jo. Hvad med dig? Har Ja. må ikke sige for... Vi udtaler så. Okay, nej. Undskyld. Vi snakker ikke om privat. Nej, Vi hører noget af mine børn. Kom så. okay, hvad laver I udover musik? Hvad laver I det? Alt med firebold. Det er så meget, jeg synes, det er en firebold. Hvad med dig? Lidt mere seriøst. Okay. Jeg laver damer. Jeg laver damer, jeg laver penge på tiden. Okay. Hvad er jeres yndlings? Jeg er vild med... Jeg kan godt lide Kid. Det kan vi også gøre. Ham kan jeg også godt lide. Han har fået sådan en væg. Og alle dem, I kan lide også, kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide sådan. Sønderhus. Har du også Christoffer. Casey. Nej, Casey. Noget Oliver. Oliver. Hus. Det er godt lide ham. Har I nogensinde hørt ham? Må du filme jeres reaktioner, lægge ind på Facebook? Vi er... Jeg ved ikke, om jeg må bruge det her. Men nu bliver jeg nødt til at gå, så pænt tak for at se Rasmus deroppe, der har med. Det er godt like vores blog. Tak for det. Det må jeg Jeg ved ikke engang, hvordan man liker en blog. For hyggeligt. For rigtig kan det godt varme hænder. Peace! Nej, bare for at stoppe nu. Jeg ved ikke, hvordan Facebook fungerer, og det er uden fæstik. Det ved jeg bare ikke stejlt. Så I skal starte dit igen? Vi har så mange læsere. Jeg har kun 284. Det er rigtig godt. Det er vores reaktion. Nej, jeg hører det der nummer selv. Det skal man have tid til. Skal vi gå nu? Stille? Nej,
hallo. Ja, nu skal vi gå. Hey, tusind tak. Det var helt sjovt spørgsmål. Vi ses. Hvor var hænder? Du skal tage. Hvad står det for? Ja, det er godt. Jeg vil gerne have et frem. Nå. Jeg kommer heller ikke frem i verden, hvis ikke man er hurtig. Nej. Nu ved jeg, hvem der står for jer. Jeg har der synger Against us. Han synger godt. helt som. Det skal vi gøre. Hej hej. Hej, hej. Det var sgu meget hyggeligt. Hold da op. Kan jeg lige bede? Det har filmet det hele, og vi har lige mødt Nick og Jay, og det her, det kommer så meget på min blog. Det skal også på min. De skal med taxa. Se. Hej hej. Hej hej. Ha' en god dag. Weekend. Husk at lave damer. Og